se lige ud. Mit navn er tidligere elev Martin Wolf. Og jeg skal bruge 3 lærere. I bliver højst sandsynligt alle fyret. Men inden da vil vi gøre én ting, og kun det. Kæmpe for jeres job. Yes, sir! Medlemmer af den danske regering har valgt, at op mod 130 lærere skal nedværdiges og ydmyges. Og det er præcis, hvad vi vil gøre mod dem. Vi vil være grusomme over for dem. Og gennem vores grusomhed vil de vide, hvem vi er. De vil finde beviset på vores utilfredshed blandt de tusindvis af tilkendegivelser og kommentarer på vores video. De ansvarlige vil hade os. De ansvarlige vil frygte os. Det er ikke dem, der mister deres job. Og derfor går vi ikke ned uden kamp. Hver og en af alle, der er uenige med mig, skylder mig 100 gode grunde til hvorfor. Og jeg vil have de gode grunde. Forstået? Yes, sir!